dem, som er her i aften. Knud, 14.633. Så har vi Jesper, 87,50. Så har vi Holger på 61. Holger, 61,76. Og så ved jeg, vedkommende her, han har i hvert fald rykket sig noget siden sidst, tror jeg, men han har også vildt gået ved nogle kilo. Jørgen Willumsen, 52,50. Tom, jeg ved ikke, hvor mange kilo du har smidt, men du har alligevel kørt 52,27. Det var top 5. Og også der her i aften, vi har kørt til sammen 70.183 km. Så kan man så med nogen sige, nu var der nogen, der lavede Finn, han plejer at være her. Han kan være trofast. Jeg tror, det er første gang i klubbens historie, han ikke er til en klubafslutning. Men han har givet besked med Knud heroppe. Fordi hvis han har været her, så er vores resultat set helt anderledes ud, fordi han har altså kørt 10.733 km.